Rezgirtin jibo kesen kujibo integrasyone çudahiye çedikin. Swedien şelata integrasyone ya isal li hola şaredariye hatin ragi handin. Demaku şaredariya Vordingborge, Mikael Smed. Roja sesheme pişti nivroli odea enjumena şaredariye hemu namzeden kujibo şelata integrasyone ya isal hatine desnişankirin nirhand. Çepik gul ugotinin pesindane hebun. Svedia şelata takekesi Mette Rode Rasmussen bu. Kuniha alikara reve bere navçeyli navçeya solvange. Ev navçeyek ekuli Vordingborge malen lenerina male u perestaren male hene. Ev alikarya danina çarçoveyek jibo cihek hebateya fire hu cihereng dike. Ligori namzediye, hergav derfet jibo diyalog u nikaşe liser peşkeftin u peşeroje heye. Svedia Helata Pargidaniye, Maria Bianca Benson, reve bere bahçeyen zarokan li kung, lunbiu borse, u Carmenden ve li mala zarokana eblehaven bu. Namzediye diyardike ku Maria Bianca Benson ne bi entegrasyonere, le bi mirovanre dixebite. Ev bixwe gelek tekdir dike Carmenden eblehaven, ku di afirandina havir dorek ferbune ya tevlihevde, jibo hemi kesen ku di navsalede li eblehavene di stali karin muçeyin giştide bune, başim. Selata integrasyone ya şaredariya Vordingborg di sala 2016'de, jihela çivata integrasyone ya şaredariya Vordingborg ve hatida mezrandin. Ev jibo nişandana nasina gişti jibo kes, jihen karan kome leyan tedayin, ku dest peşkeriyen taybeti jibo peş ve birina ciherengi u integrasyone nişandane, u bivi rengi di karin jibo yen din bibin modelek. Hejaye gotineye, ku dizaynu amade kirina kilisha ve jare ya khelata integratione, ji aliye Mehran Ebrahimi ve bu. Uli bajare hevler anku Erbil apaytekste herema Kurdistane hatibu çekirin. Mehran Ebrahimi bi khwaji bi salane endame ve jivateye. Eva berheme kare koma integratione bu. Jamen tusind tak. Selv tak. Og tusind tak, fordi at jeg må få lov at være med til overrækkelsen af integrationsprisen. Og jeg vil sige, at man bliver jo som borgmester glad og stolt, når der er så mange indstillinger. Så bliver man en lille smule tør i munden, når man om lidt skal læse dem alle sammen op. Der er rigtig mange siders tale her, som vi skal igennem. Men integration er jo vigtigt. Det er jo vigtigt for dem, der kommer til et samfund, at der er nogen, der har lyst til at åbne armene og tage imod og give dem mulighed for at blive en del af hverdagslivet. Men det er også vigtigt for os, der er her, at vi tør gøre det og tør at lære nyt og få nye input og være en del af at udvikle samfundet sammen. Så derfor er man jo glad og stolt, når der er så mange fine indstillinger på tværs af alle mulige, både kommunale og private virksomheder og helt enkeltpersoners initiativer. Så det havde jeg bare lige lyst til at sige i starten, at det er i hvert fald super vigtigt. Integrationsprisen er jo indstiftet af Integrationsrådet. Det blev det helt tilbage i 2016. Og den tildeles for at udtrykke offentlig anerkendelse over for enkeltpersoner, arbejdspladser eller foreninger, der har udvist særlige initiativer med det formål at fremme mangfoldighed og integration, og derigennem kunne være rollemodel for andre. Og i 2020, der blev der for allerførste gang uddelt 2 priser. Den ene til enkeltpersoner, og den anden til arbejdspladser, virksomheder eller foreninger, som opfylder et eller flere af kriterierne. Og hvad er det så for nogle kriterier, der skal være opfyldt? Der skal være at gå nye veje og have mod til at se og afprøve nye muligheder i forhold til god integration. At finde og fastholde gode initiativer i den løbende indsats for mangfoldighed i Vordingborg Kommune. At deltage aktivt i lokalsamfundet. At udvise stort personligt engagement i indsatsen for mangfoldighed i Vordingborg Kommune. At inddrage borgere fra minoritetsgrupper i mangfoldighedsarbejdet. Og at opbygge netværk i dagligdagen for alle aldersgrupper. Så det er alligevel en lang række kriterier. Det er jo ikke sikkert, at alle kriterier lige er opfyldt i hver eneste tilfælde, men det er i hvert fald nogle vigtige pejlemærker for Integrationsrådet, når de sidder og kigger på indstillingerne, hvem der skal løbe af med prisen. Når det så er sagt, når man er indstillet her, så er man i sig selv en vinder, og så er jeg ikke helt, vi har ikke fået snakket sammen, inden vi gik i gang. Skal de op en af gangen, når de er blevet, og så får de alle lige en buket? Er det sådan der? Ja, godt. Og vinderne får så. Ja, dem slutter vi med. Ja, tak. Køreplanen er, at nu bliver de indstillet læst op, og så skal man komme herop, og får man en lille blomst. Og så klapper vi også, fordi det er sådan set ret stort at være indstillet. Og så til sidst, så tager vi vinderne. Det første indstillet, det er tilbuddet Tryg i job ved Line Kabel Christoffersen, Helle Bækman, Assad Davidsen og Maria Louise Staffe. Og indstilleren det er Michaela Mittea Hansen, og begrundelsen er,
Det kommunale tilbud Trygt i Job har siden 2024 gjort en særlig indsats for sårbare og traumatiserede borgere i vores kommune. Tilbuddet har ramt en målgruppe, der i en periode med høj vækst og mangel på arbejdskraft har været overset. De 4 medarbejdere har søgt innovative og nytænkende veje for at møde målgruppen, hvor de var, og hjælpe dem via individuel støtte, holdundervisning og opbygning af netværk og jobformidling. Borgerne blev mødt med professionalisme og faglighed, der har gjort borgerne i stand til at genfinde deres ressourcer og udnytte deres potentiale. Så jeg kan gerne bede jer om at komme herop. Jeg synes, jeg mødte nogle af jer. Yes. Og til en stor hånd nemlig. Tak for indsatsen. Så fornemt, og vi klapper jer ned igen. Den næste indstillede, det er Arjun Manoharan, som jo er medejer af Manu Ejendomsudvikling, Manu Invest og Manu Foods, og indstilleren er vores integrationsteam. Og begrundelsen er, trods hjemmehørende i en helt anden kommune, så har Arjun i en del år været en vigtig medspiller for integrationsarbejdet, uanset om det er som arbejdsgiver eller som udlejer. Der er altid plads til en drøftelse af virksomhedspraktik og løntilskud, men faktisk i de fleste tilfælde, så springer man praktikken over Arjun, og så er der med det samme etableret en ansættelse og dermed sikret en indtægt hos medarbejderen. Arjun ser sine medarbejdere som aktiv og scorer højt på socialt ansvar. Der hjælpes gerne med private og personlige udfordringer sideløbende med den faglige, sociale og sproglige udvikling. Arjun er dygtig til at indsluse og udvikle medarbejderne og forstår, at det tager tid at tillære sig nye måder. Han har stor forståelse for, at læringskurven er forskellig fra medarbejder til medarbejder. Han ser med sin optimisme, tålmodighed og vilje kun muligheder og potentiale og går gerne længere end forventet for at løse de mange udfordringer, der kan følge med. Og derfor er du også blevet indstillet, Arjun. Du skal også komme herop. Tusind tak. Ja, den næste indstillede, det er Stine Øster fra Rema 1000 i Præstø, og indstilleren, det er også integrationsteamet. Og begrundelsen er, at Stine med sin positive og optimistiske tilgang er en rigtig vigtig medspiller for vores integrationsafdeling. Trods en til tider lidt hård branche med forskellige knubs, så er der altid overskud til at hjælpe integranter ind på det danske arbejdsmarked. Der er ikke nogen opgaver, der er for stor, og Stines humør og humor gør hende til en værdsat samarbejdspartner, der også gerne træder til, selvom opgaven kan virke stor. Stine har fokus på integration, engagement og udvikling, og derfor skal du også komme herop. Der er jo utrolig mange indstillede i år. Maria Louise Staffe, jobformidler Vordingborg Kommune. Indstiller Vibeke Dømler Biske og Michaela Metea Hansen. Begrundelsen er, at i sommeren 2024 der fik Vordingborg Kommune tilsagn om midler til at lave en håndholdt og insisterende indsats for borgere med integrationsbaggrund i forhold til en hurtig og kvalificeret vej til lønnede timer og beskæftigelse. I projektet blev Maria ansat som personlig jobformidler, og Maria har evnet at lave tillidsbaserede og bæredygtige relationer som grundlag for beskæftigelse. Maria har i sin indsats evnet at gå nye veje og har i kraft af sin personlighed og sin integritet inviteret borgerne ind i nye muligheder. En stor gruppe af borgerne er kommet i beskæftigelse, og det sker ved aktivt samspil med lokalsamfundets virksomheder. Marias engagement har smittet borgerne og virksomhederne og har sikret deres motivation og mod på at prøve det nye. Den gruppe, Maria har arbejdet med, rummer en bred mangfoldighed i sprog, baggrund og muligheder, og fælles for gruppen er, at alle er inviteret ind i den nye tilgang på deres eget sæt af vilkår. Så kom herop, Maria. Så har vi Christian Fransen, ejer af Christian Steel Design, og det er vores integrationsteam, der har indstillet. Og begrundelsen er, at Christian i nogle år har været en solid samarbejdspartner.
Han har med sin tålmodighed, rummelighed og evne til at udvikle og se optimistisk og positivt på situationen fået udvidet sin medarbejdergruppe til at inkludere flere af anden etnisk herkomst. Christian er åben for fleksibilitet og faglig udvikling, og virksomheden har fokus på inklusion og har desuden en rigtig god atmosfære, hvor der også er plads til glæde og grin. Christian har primært fokus på faglærte medarbejdere, men der er også plads til ufaglærte medarbejdere, selvom der nogle gange skal tænkes kreativt for at finde arbejdsopgaverne. Så kom du herop, Christian, til bifaldet. Tak for den ord. Tak for velkommen. Det er ikke mine ord. Du indstiller integrationsteamet. Christian, han sagde lige tak for de fine ord. Det er jo de ord, som der bliver sat på i jeres samarbejde, Christian, fra integrationsteamet, så det er velment og dybt følt. Den næste, det er Linda Wilms, ejer af Café Mokka i Præstø og indstilleren og også integrationsteamet. Linda har gennem flere år været en vigtig samarbejdspartner for integrationsafdelingen i Vordingborg Jobcenter, primært via sin Café Mokka. Trods en branche med store udsving i sæsonerne, så har Linda og hendes medarbejdere altid været klar til at hjælpe integranter ind på arbejdsmarkedet via virksomhedspraktik og løntilskud. Nogle har fortsat deres ansættelsesforhold uden for sæsonen, mens andre har fået tilstrækkelig erfaring til at kunne hjælpes videre i et nyt job. Ja. Vi kan godt klappe af den. Nå, så går vi til vinderne af prisen, og den første pris, vi overrækker, det er prisen for enkeltperson. Og den første, det er Mette Rode Rasmussen, assisterende distriktsleder. Mette Rode Rasmussen, assisterende distriktsleder, Distrikt Solvang, og det er vores integrationsteam, der har indstillet. Mette, hendes kollegaer og medarbejdere sætter rammerne om en ekstremt rummelig og mangfoldig arbejdsplads. Der er altid mulighed for dialog og sparring omkring forløb, udvikling og fremtid. Mette har fokus på udvikling af potentiale og har evnen til at spotte muligheder, selvom processen kan være langstrakt. Mette har evnen til både med humor og alvor at opnå forståelse for gensidig forpligtelse og bidrag. Mette og hendes medarbejdere forstår at udvikle på faglige og sproglige kompetencer og er dygtige til at spotte vilje og kunnen. Mette er altid tænkende i SOSU til og er en fantastisk mentor for de engagerede kandidater og hjælper gerne med introduktion, afklaring, uddannelse og ansættelse. Så Mette, kom du herop og få et kæmpe tillykke og tusind tak. Nu er der altså mange ting her. Ja. Tusind tak. Nu skal du altså bære rigtig mange ting. Kæmpe stort tillykke. Tak. Vi skal lige stille jer så i. Ja, vi skal også have Shireen med, ikke? På billedet. Ja. Hvor er du henne? Vi står så langt over. Er det her, vi står? Er det her? Ja, det var sådan. Så blinkede jeg lige mens der. Vil du høre den her? Det er jo helt vildt. Den næste pris er faktisk en dobbeltpris. Jeg skal komme igen. Det er en dobbeltpris, forstået på den måde, at i virkeligheden så har man indstillet hinanden begge veje herfra. Og vinderen af prisen for virksomhed er derfor leder og personale i børnehuset Æblehaven, og der er 2 indstillinger. Og den første indstilling, den er fra integrationsteamet, og det er Maria Bianca Bensen, der er leder af børnehaven i Køge, Lundby og Borse, der er blevet indstillet. Og begrundelsen er, at Maria hun arbejder ikke med integration. Det kan man sige er en lidt mærkelig begrundelse, men den fortsætter. Maria arbejder med mennesker. Hun besidder rummelighed, integritet og en ekstrem grad af inklusion i sine børnehaver. Maria forskelsbehandler ikke, og alle er en del af arbejdspladsen, uanset om der er tale om medarbejdere, praktikanter, vikarer eller sågar børnene. Maria møder alle, hvor de er, og uden at bemærke etnicitet, sproglige udfordringer og begrænsninger. Maria er altid klar til at hjælpe ud på det danske arbejdsmarked, og hjælper gerne med afklaring i forhold til uddannelse inden for det pædagogiske arbejde. Ja, og den anden indstilling, det er jo så indstillingen, det er personalet i børnehuset Æblehaven, der så er indstillet af Maria Bianca Bensen, leder. Og begrundelsen er, jeg har som leder for personalet i børnehuset Æblehaven valgt at indstille dem til årets integrationspris. Det har jeg på baggrund af, at de er nogle helt særlige mennesker, som besidder et helt særligt DNA.
Alle har hver især på hver deres måde gjort deres bedste for at give alle den bedste dag hver dag. Jeg har stor respekt for deres inkluderende og mangfoldige tilgang i arbejdet med at skabe et læringsmiljø for alle borgere, som har været i praktik og offentlig løntilskud i Æblehaven i årets løb. De har været målrettede og helhjertede i deres ihærdige indsats, hvilket har skabt venskaber og tætte relationer. Personalet i Æblehaven har med deres anerkendende tilgang til alle mennesker skabt grobund for, at alle, uanset køn og kultur, har haft en følelse af at være set, hørt og værdsat. I Æblehaven ses forskellighed som en styrke, og det er den styrke, personalet har haft i fokus, når et nyt menneske er trådt ind ad døren. Her har intet været for stort eller småt, og alle er blevet taget imod med åbne arme. Den naturlige nysgerrighed på alt det, de ikke kender, men gerne vil vide mere om, har åbnet op for nye måder at se verden på. Det varmer mit hjerte, når jeg tænker på det store stykke arbejde, alle hver især har bidraget med. For det er ikke bare en selvfølge, det de ansatte i Æblehaven har gjort for mennesker med anden etnisk baggrund end dansk. Det handler om at få et andet menneske til at få følelsen af at høre til. At være en del af noget større, trods alt er anderledes, og der ved første øjekast findes flere modsætninger end ligheder. At give noget af sig selv til et fremmed menneske, uden at vide, hvad man får igen. Men det er præcis lige det, personalet i Æblehaven kan. De har hver især bragt sig selv i spil og givet noget af dem selv, for at skabe de bedste forudsætninger for et andet menneske. Et menneske, som de slet ikke kender, kan få en følelse af at høre til og være en del af et fællesskab, hvor der er plads til alle. Det er det, integration handler om for mig. Det er det vi lyser på, vokser. Det var Marias indstilling, og det var virkelig lang og virkelig dyb, Maria. Så kæmpe tillykke, og I skal alle sammen komme herop til klapsalver. Tak. Jo, tak. Michaela, du tager billeder af dem alle sammen væk. Jo, jeg tror, jeg tager nogle bagefter også til... De her bliver en lille smule... Hvem tør holde den? Hvem får du den? Er det ikke dig, der skal holde den? Hun har også blomsterne. Hun har blomsterne, så Der er også lidt blom. Nej, det er fint, vi holder den. hvad med du blå? Hvad med Jeg vil gerne holde den. Nej, du skal ikke stå helt ude. Skal vi ikke give dem en hånd igen? Ja, men så har vi jo sådan set været igennem det sådan store formelle her i forhold til både de indstillede og prisvinderne. Og jeg tror, Integrationsrådet gerne vil være vært ved lidt at spise og lidt at drikke og lidt hyggeligt socialt samvær. Og man kan blive lidt tid, eller man kan skynde sig afsted, hvis man er travlt, men det bestemmer man jo i virkeligheden selv. Og jeg vil bare sige tusind tak. Et tillykke til jer alle sammen for det fantastiske arbejde, I gør derude. Det gør en forskel. Og jeg tror meget af det, som Maria i virkeligheden havde indstillet på, er jo det, vi leder efter hos os alle sammen i dagligdagen, at vi tør gøre det, og var lidt af det, jeg egentlig også var inde på, da jeg startede og motiverede, hvorfor at vi gerne vil give det her anerkendende klap på skulderen. Så nu er der fri leg, og I er velkommen til at hygge jer, tage lidt at drikke og lidt at spise. Du skulle ikke sige mere, Signe? Nej, jeg skal sige tusind tak for det. Ja, og tusind tak, og tillykke til alle. Og velkommen til Store Buffet. Altså, jeg har